Altså, det skulle da åndssvagt noget at spørge, om jeg vil i byen. Altså, jeg drikker fandme ikke. Jeg er ikke alkoholiker. Jeg er jo validot. Validot. Nu skal jeg fortælle en gang, jeg havde en historie om, jeg var ude og svømme på Vesterbro, hvor jeg mødte ham der, altså Terkels onkel, hvor han kom der, og så slog han mig i hovedet, og så sagde jeg vil have din kasse bajer, og din ærgerlige flåde. Du skal fandme ikke rode ved fars bajer. Jeg vil fandme kaste den i krøren på dig og sætte dig til Vesterbro Bakke. Så vi gør på Vesterbro Bakke. Hænder. Han vil også bare sige, at du skal gøre det igen og igen og. Men altså, jeg synes ikke, det er så klogt. Altså, hvem fuck vil synge igen og igen og. Altså, hvis man nu sang, jeg var godt i himmel op til Gud, dengang jeg døde på Vesterbro. Men hvis man nu siger igen og igen over, hvordan kan man dø igen og igen, uden at komme i helvede? Og så fucking se ham der lækker helvedesmanden, der fucking kigger på dig og tænker, det der er en lækker steg. Han skal lige grilles på et kebabsby, og så skal han lige have 200 grader hen mod østsiden. Og så skal han bare lige have en smør klædt margarine på, og så skal han lige svejses til skinkepølse. Altså, det smager jo nok ikke godt. Altså, stikmens som løber på steg i skinkepølse. Altså, så kunne man lige så godt tage en hest, sprække den op på ribbenene, og så tage den fucking liderlige hestekrone af. Hvorfor fuck taler jeg med mig selv? Rasmus, hvorfor taler du med dig selv? Altså, helt ærligt, Finn, jeg bestemmer fandme selv, om jeg vil tale med øst eller vest eller røvklaskeren. Altså, helt ærligt, Finn, du skal ikke bestemme, hvad jeg siger. Om jeg siger, at jeg vil ud og bage på kvinder hele natten, og så give dem en god gang heks, og en god gang massage på nakken, hænder på ryggen, hænder på klatten, hænder på losseren, hænder på klodseren, hænder på væsteren, hænder. Nej, ny accent. Ja. Nej. Rasmus, kinesisk accent, kom så. Xing, hong, hong. Xing. Nej, du kan godt. Xing, hong, ai, so, xing, hong, tong, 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 xing, hong, tong, tong, tong. I sing you, I fall. You so error. Jeg synes. En god aftale. Selv en simpel tigger vil være enig. Ja, men en simpel tigger vil nok ikke være enig, hvis du sagde, det er en god aftale, hvis han skal give dig 5 milliarder kroner. Altså, selv en simpel tigger vil være enig. Vækst du. En simpel tigger vil ikke have 5 milliarder kroner til at give dig. Altså, hvem vil give penge til højre og venstre? Men man skal aldrig give penge til en svensker. Han lægger dem bare i en krone, og så sælger han den til Bosi Olsen. Altså, Temne Kingen ser som hende der, hvad nu hun hedder, hende der med de store vapser og de grimme små bakser. Altså, hende der ikke for pres. Hende der med i mormors buket. Heller ikke på Vesterbro Bakke. Heller ikke på Skørde. Altså, BS, han er altså nej. Altså, Superman. Han skal fucking i militæret, og så skal han ud og svømme med delfinerne. Og så skal han... Farvel, Finn. Og så godt.